Hej alle sammen og velkommen til tredje del af vores stunt-video. Vi skal igen slåsse, og jeg skal smadre Mikkel i en slåskamp. Eller hvad mindre jeg smadrer dig. Vi ses! Nu er vi i gang med at slås. Vi skal slås. Og jeg vinder selvfølgelig. Yes. Lad os Det var vores video. Tak for nu. Vi ses! Tak for nu.